Okay. Kan du fortælle os lidt om drømmen af det? Yep. Vi er inde og sejle i kano i en 35 millioner år gammel grotte, der ligger inde i et bjerg, der er 460 millioner år. Og det strækker sig 55 km ind i bjerget. Men man kan kun sejle 2,5 km med kajak. Og så så gik vi 500 meter derinde, hvor vi kravlede på sten rundt. Og det var vildt flot, og vildt højt til loftet. Og ikke man kan se det. Okay. Det er ret tæt på kanten nu. Skal vi ikke tæt på? Skal vi tæt på? Så kan du filme mig. Han er blevet ret awesome til at sejle kajak selv nu. Fordi det gik ret meget lort, når vi begge så skulle gøre det. Det fungerede ikke rigtigt, da Amalie var med til at styre. Så jeg blev overladt til kameraet. Så sejlede vi bare i cirkler. Og der er ret mange steder, hvor der drypper vand ned. Som her. Og det er sådan cirka de eneste lyde, der er herinde. Og sådan en hel masse insekter, der summer. Det var skate, vi har været. Han er rimelig awesome til det. Hvor dybt var det vand, var? Det ved jeg ikke. Var det ikke 10 meter? Ja, det var... Nej. 10 meter dybt. Amalie, du har et rimelig stort insekt på din hånd. Her. Okay. Hov.